Ja, bare begynd. Så, hvis I kan se noget her, så er de ved at smide tøjet. Jeg ved ikke, det er vel ikke så tydeligt. Du kan ikke se en skid. Jeg kan ikke se Emils patter. Emil, du har... Det er nok næse. Så. Jeg skal sgu da tæt på for at kunne se en skid. Nu hopper Daniel i. Daniel. Det er godt! De gjorde det! De gjorde det! Man kan ikke se en skid! Jeg kan ikke se noget. Der var en Emil, og en af dem her. Nej, det var en saks. Vent hvad? Hallo, man kan jo ikke se. Saksen og Lund og... De er altså nede nu. Det var det. De gjorde det. Vent lige, vi skal lige se, at de er nede. Hallo? Saks, smil til kameraet. Smil til kameraet. Og de er nede i vandet. Hallo, man kan... Formåede at gøre det. Det var de 10 likes.